Vi kigger her på en tidligere afgangsprøve opgave, der handler om en trappepyramide. Og som I kan se i de første spørgsmål her, så handler det noget om, hvor mange centicubes der skal bruges i det næste lag. Og igen, hvor mange centicubes der er i lag 1 til 6. Men vi tænker, at der selvfølgelig er den nysgerrige elev, der godt kunne tænke sig at vide, hvor mange centicubes der bliver for eksempel brugt i lag 10. For at finde ud af, hvor mange centicubes der bliver brugt i lag 10, vil vi bruge GeoGebra og netop til at vise den sammenhæng, der er imellem antal centicubes i forhold til lag. Vi har her GeoGebra. Vi går op i vis og tager regneark og skriver lag nummer i kolonne A og antal i kolonne B. Og vi kan se her, at i lag 1 er der 1 centicubes, i lag 2 er der 9, og i lag 3 er der 25. Og i lag 4 må det så være 7 gange 7, så 49. Det skriver vi så ind i vores regneark. Lag 1, 2, 3, 4. Antal 1, 9, 25 og 49. Vi markerer begge kolonner og går herover og beder om at lave en tovariabel regressionsanalyse. Trykker lige på indstillinger og siger, at vi gerne vil have sidehoved med som titel og analysere. Og vi kan se, at der står antal her, og der står lagnummer hernede. Hvis vi trykker herom, vis statistik, så kan vi netop ved at vælge de forskellige modeller se om hvilken sammenhæng der er. Og vi går direkte til, at det er en polynomial. Og vi kan se hernede, at funktionsforskriften hedder det her, og R i anden viser, at det er 1, så den er helt 100% en andengrads ligning her. Vi trykker herom, kopierer til tegneblok, trykker ud af det her, og ser over i algebra-vinduet forskriften for funktionen. Vi vælger at lave nogle vinkelrette linjer. Trykker på x-aksen og afsætter et punkt her på funktionen. Gør det samme med y-aksen med det samme punkt. Og nu har vi så muligheden for at flytte det her punkt. Så vi kan se herover, at x-værdien det er altså lagnummer, og y-værdien er antal centicubes. Vores opgave gik jo på, at vi gerne vil vide, hvor mange centicubes der var i lag nummer 10, så derfor så skriver vi g, parentes 10, parentes slut. Og den viser sig heroppe i numerisk, at der er 361 centicubes i lag nummer 10.